Jeg er homo. Hej, jeg hedder Alberte, og jeg er biseksuel. Hej, jeg hedder Bent, og jeg er faktisk retro. Ej, hvor er det dejligt at være hetero. Man føler sig så levende. Det er som at have en fugl i bukserne. Nu vil jeg en kop kaffe. Hej. Hej. Hvad laver du så her? Ja, jeg er homo. Og jeg har været her siden jeg var 16 år. Jeg har altid haft det svært med piger. Aha. Jeg kom i går. Jeg er biseksuel. Det er spændende. Ja, men det er simpelthen så hårdt, og alle retter mig bare i røven. Bare det var mig. Hvad sagde du? Ikke noget. Jeg synes, du er en pæn pige. Tak for lige måde.